Kom, Annika, hvor er knappen? Jeg ved ikke. Altså, du skal tænde på computeren nu. Ja. Jo! Hvad er det for noget? Ja, det er i hvert fald ikke en knap, den der. Nej, det er det ikke. Kom så. Hjælpende. Bader. Mesteren. Bjarne, hjælp. Kan jeg tale så? Ja, Mesteren, tantra. så står jeg og søger det. Hæ? Så står jeg og søger det. Ja, du sidder for søger det. Ja, du. Bjarne kender det. Oj, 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 Ja, oj. jeg ser det, hej. Hey, hvor er den hen? Hvor er Jeg ved godt, hvor den er. Jeg ved godt, den er. Den er lige her. Ja, okay. Held og lykke. Finder du den? Lad mig lige se. Vis mig. Jeg tog et eller andet stik ud af den. Det gør ikke noget. Det er ikke så farligt. Wow. I give up. Hvad gør du bare? Heldigt, at du fandt knappen på den der. Bjarne ved, hvor den er. Nej, jeg kan faktisk ikke huske, hvor den er. Det er ikke den, desværre. Er det ikke den? Den er først, når du har tændt for den. Den er her eller næsten. Bjarne finder den. Nej, jeg kan ikke. Er du klar over, at den kommer på Facebook, den her? Jo. Der er kun mikrofon og mikrofon. Mikrofon. Nej, jeg ved ikke, hvor den er. Det er sjovt. Ja, den. Nå. Det er space med sig godt. Nej. Ej, hvor sjovt. Det her, så det er på nettet. Se dem, der har lyst til at stjæle den her computer, hvad I får. Hvor er det sjovt, men... S-T-A-F-T. Nu er I klar over det? 3 minutter. Før 4 minutter snart. Okay, I skal selv sige, jeg indrømmer, jeg kan ikke finde ud af det at tænde den her computer, så viser jeg knappen. Nej, jeg kan godt. Okay. Hej, prøver du den bordet? Ja. Har du din telefon her et eller andet sted? Jeg er ikke med under bordet. Hej? Nej, Kan du? Hvor er den? jeg ved ikke. 4 minutter og en halv. Ringe til far og spørge, hvor er knappen, far? Jeg skal nok finde ud af det. Bare vent. Ringer du til en ven? Jeg ringer til hjælpelinje. Så der inte med var. I och för sig. Må jeg form?
Okay, hvor er knappen? Au, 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 au. Kender du spillet brænder og ikke brænder? Ja. Skal vi spille det? Ja. Okay. Koldt, koldt. Varmt. Varmt. Varmere. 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 Rigtig varmt. Yeah! Hå? Mm. Ja, jeg mangler 1 centimeter til at ramme den. Så tryk. Sådan. Juhu! Sådan er det. Ja, nej. Jeg havde kun fingre hertil. Nå. Ja. 1 centimeter. Ja, til jeg ja. ramte den.